Hej, mit navn er Jakob Hung. Jeg er Head of Management Selection og partner i Secure Spectrum. Og mit navn er Erik Larsen, og jeg er porteføljeforvalter for vores obligationsfond Secure Select Obligationer. Secure Select Obligationer har netop vundet denne Lipper Award for bedste nordiske fond, fokuseret på global obligation. Det har den gjort, fordi den har haft bedste risikojusteret afkast over de sidste 3 år. Det er nok ikke gået nogens næse forbi, at renten er steget voldsomt de sidste 2 år. Det er den gjort, fordi inflationen er høj. Og inflationen er stadigvæk ikke kommet ned, derfor har vi også et højt renteniveau på nuværende tidspunkt. Det betyder, at obligationer er et meget attraktivt aktiv at have i enhver portefølje. Det trofæ, jeg står med her, er beviset på vores evne til at vælge de bedste kapitalforvaltere. Og Secure Select Obligationer, det indeholder alle de byggeklodser, du som investor skal bruge for at være investeret i obligationer. Måden vi tilgår Secure Select Obligationer, det er, at vi benytter alle de kompetencer og samarbejdspartnere, vi har rundt omkring i verden. Der er 3 ting, man skal igennem, når man bygger sådan en obligationsportefølje. Den første, det er strategien. Og strategien, det er, hvordan ser verden ud de næste 5-10 år? Hvad tror vi, at der kommer til at ske ud fra de analyser, vi har lavet? Når man det er på plads, og man har lagt fundamentet for sin strategi, så er det næste taktikken. Og taktikken, det er, hvad gør vi i morgen, når nu Trump han bliver valgt som præsident, eller hvad gør vi, hvis der sker noget andet rundt omkring i verden. Og den del af processen, den står vores Head of Asset Allocation, Philip Brise, for. Den sidste del, som er den del, jeg står for, det er den operationelle del. Den del af det er at finde de bedste samarbejdspartnere rundt omkring i verden. Grundlæggende tror vi ikke på, at man kan være bedst til danske realkreditobligationer for eksempel, og til amerikanske virksomhedsobligationer. Så vi mener, at vi skal finde den forvalter, der er bedst inden for hver deres niche. Det kalder vi at finde de rigtige byggeklodser. Og når vi har de ting på plads, så er det vigtigste for dig som investor, at vi kan implementere strategien både billigt og effektivt. Vi er meget stolte over dette pris for bedste globale obligationsfond over de sidste 3 år. Det vi glæder os for, det er faktisk alle de investorer, der har været med på rejsen og fået det gode afkast. Og hvis du kunne tænke dig at vide mere om, hvordan vi kan hjælpe dig som investor, så tag endelig fat i os.